Oh, one shot, let's go. Og så har vi til gengæld en charmer, så nu bliver vi one shotet. Hvad laver du, Jesper? Nå, vi har også lov til at lave nogle fejl en gang imellem. Jeg smider også lige en kamp. For vel og tak, Toxic Rook. Hej med jer. Vi fortsætter PvP-toget lidt endnu, så jeg kan købe mig lidt ekstra tid til at danne overblik over den her absolut vilde weekend, jeg lige har haft til Gamebox Festival. Den video kommer til at tage lidt ekstra tid at lave, så jeg kommer til at lave en video eller flere indimellem, før den rent faktisk bliver udgivet. Men hvis I er rigtig nysgerrige og gerne vil se lidt om, hvad der skete til Gamebox, så har jeg allerede nogle billeder og klip ude på Instagram, så go Jesper123 på Instagram, I kan tjekke ud, hvis I har lyst til det. Ellers må I være ganske tålmodige, jeg har en masse klip, jeg skal have fundet ordentligt. Det bliver ret svært. Men ja, den her video, det handler om PvP. Vi er i Great League, og vi har simpelthen fået Shadow Gallade ind på midten af skærmen på anbefaling af Benjamin, som faktisk skrev på den engelske side. Og så tænkte jeg, at jeg prøver at bygge et hold. Og det er faktisk utrolig svært at bygge et hold omkring Shadow Gallade, så der er nok en grund til, at den ikke er super duper populær, selvom den faktisk er forholdsvis stærk. Så jeg har lavet et hold herover med Registeel og Swampert, der dækker den svaghed og sådan rimelig fornuftigt. Til gengæld er jeg simpelthen mega svag over på Trevenant. Du bliver simpelthen nødt til at vælge dine svagheder med sådan nogle hold her. Så Trevenant smadrer helt holdet. Så jeg må ikke møde nogen Trevenant. Det er godt, det er Great League og ikke Ultra League. Så Trevenant er klap så populært. Ellers så regner jeg med, at jeg skulle smide Mandibuzz ned i stedet for Swampert. Men så er jeg bare 3 gange svag over for Lantern i stedet for. Og den er over det hele i Great League. Men vi skal have lavet Gallade klar. Og lige nu der har den nogle helt forskellige angreb. Den har Confusion og Synchronize. Vi skal faktisk fjerne et Legacy angreb, hvilket er sådan helt hold op. Men Shadow Gallade har fået adgang til Psycho Cut, som lader utrolig hurtig energi op. Og så skal vi have, vi skal låst op for et ekstra angreb første omgang. Kan vi gøre det hernede? Yes, så det kommer til at koste næsten 100.000 starters. Hold det helt op. Kan den lande på noget Leaf Blade? Det vil være fantastisk. Det gjorde den ikke. Den landte på Close Combat. Den skal vi også bruge, men jeg vil rigtig gerne have Leaf Blade hernede. Tak. Og nu skal vi fjerne Synchronize. Åh nej, vi skal fjerne Legacy angreb. Men det er altså ikke super fantastisk lige nu til PvP, så vi hellere have noget Psycho Cut, Close Combat og Leaf Blade. Yes, så skal vi power den op, så kan vi give den her gas lejligt med til noget Great League, den lander på 96. Og nu har vi en rigtig, rigtig fin Shadow Gallade. Shadow Gallade til en Quagsire, så vi får lige fra starten af lov til at bruge vores nye græsangreb, hvis ikke han skifter ud selvfølgelig. Men det der for duksen, det er, prøv at se, hvor hurtigt vi lader op til den her Leaf Blade. Det er rimelig nice. Til gengæld er vi godt nok også meget skrøbelige, lader jeg mærke til. Var det bare Water Guns, han lige lavede på mig, der tog en fjerdedel af mit liv? Oh, one shot, let's go! Og så har vi til gengæld en charmer, så nu bliver vi one-shottet. Må man sige. Det var hurtigt. Det var hurtigt, fordi jeg har det i starten af videoen. Jeg tror ikke, han havde regnet med, at jeg kom til et græsangreb så lynende hurtigt. Hold da helt op. Bum. Og vi kan nu skifte en ståltype ind i en B-type. Det var meget hurtigt, vi fik noget highlight. Det var jeg ikke forberedt på. Wow, jeg tænkte, han tager en shielder. Der er no way, han ikke shielder. Men okay, det behøver han ikke. Jeg ved, at han kun har et svar til min Gallade, så derfor han rigtig gerne vil have sin charmer på min Gallade. Men nu har jeg bare et rigtig godt svar til hans charmer, så han har sådan en lille smule på den her. Wow. Hold op. Okay, det var noget af et one-shot. Den Quagsire, den er jord og vand, så den er dobbelt svag over for græs, så det var bare et kæmpe bang. Ses derude af. Wow. Okay, så skifter han simpelthen en kamptype Zapdos. Det er simpelthen en Galarian Zapdos, der lige bliver skiftet ind her. Jeg tror, vi skifter til vores Swampert, faktisk. Efter vi lavede et angreb her. Slag. Wow, bang. Okay, never mind. Han har ikke flere skjold tilbage. Okay, det tager vi gerne. Sikke en starter alligevel. Hold da helt op. Jeg tror vi laver flex lige frem. Er vi ude i shield flex? Det tror jeg, vi er. Åh, for den der. Ej. Hydro Cannon. Ej, det kan være, han når til et angreb. Gør han ikke det? På min Swampert her. Hydro Cannon slår rimelig hårdt. Så Pladask. Ja, den gjorde det. Gjorde det ganske fint. Sikke en start, men wow. Gallade ind i Swampert. Det er lige før. Det er en af grundene til, at vi har nogle nye Pokémon med en masse græsangreb. Det her, det ser super duper godt ud, og jeg vil rigtig gerne spille den kamp her. Fordi jeg har ikke lyst til at se Swampert på min Registeel, og jeg er heller ikke en helt stor fan af Mirror. Så det her, vi spiller. Og vi regner med, at han bruger noget skjold selvfølgelig. Og se, hvor rent faktisk, hvor hurtigt han kommer til de forskellige angreb. Vi er begge to Shadows. Så vi kan ikke tåle et angreb. Nogle af os, tror jeg faktisk.
Jeg er faktisk spændt på nu, at jeg er så hurtig med Gallade, at jeg rent faktisk er hurtigere end Swampert. Jeg er en lille smule hurtigere end Swampert, virker det til. Nice. Så han skal lige beslutte sig for, om det er farvel, eller om det er nummer 2 skjold. Det er nummer 2 skjold. Okay, okay. Og så fik jeg et angreb igennem der. Okay. Så jeg shielder også. Er vi 0 shields kamp lige fra start af nu? Jeg er lidt bekymret for, om han rent faktisk skifter sit Pokémon ud. Du kunne godt finde på, kunne han ikke? Det gør han nemlig, han skifter ned. Og så skifter jeg lige der til Registeel. Så jeg har mit angreb klar. Han skifter nemlig, han ville regne med, at han skulle catch det her angreb. Okay, men nu er vi så i en situation, hvor at jeg skal virkelig være hurtig, når vi ser en Swampert, og vi skal have Gallade ind på den. Til gengæld er ret overbevist om, at Gallade, fordi den er Shadow og sådan nogle ting, har højere attack end Swampert. Så vi burde gå først. Men han er også meget tæt på at have en Hydro Cannon klar. Vi har ikke nogen skjold. Og vi har selvfølgelig selv en Swampert, der ikke har det sådan super duper godt her. En Charm Tail, så vi kan sagtens tage et angreb mere. Der, den, så æder vi den. Det er tæt på, nej det er det faktisk ikke, jeg vil lige sige, det er tæt på, jeg har lyst til at tabe med vilje, men det har jeg ikke, for jeg vil rigtig gerne have Galaten på Swampurten selvfølgelig. Men vi kan farme lidt ekstra her, lige for vi kan farme den ned, kan vi ikke? 3, 4, jo vi kan farme den ned, okay, så vi ser lige hvad for en Pokémon, der kommer op i hjørnet, så trykker vi øjeblikkeligt på et angreb. Stunfisk. Og det er faktisk ret lækkert, så har vi en Swampert ind til Stunfisk, men vi kan ikke rigtig skifte, det er faktisk lidt udfordring. Vi kan ikke skifte, fordi vi skal bruge vores Gallade til til hans, hvad hedder den, Swampert til sidst. Han tog en chance der. Det kunne han ikke, men han blev næsten nødt til at gøre det, for han skal have rigtig meget energi til min sidste Pokémon, han ikke har set endnu. Men bang, siger det så. Er vi klar til at færdiggøre den? Nu har han faktisk, er ret overbevist om, at Hydro Cannon er klar. Leaf Blade. Let's go. Okay, det var en virkelig sjov kamp faktisk. Lidt meget hurtigt. Og virkelig høj risiko at bruge begge skjolde fra starten af. Men bang. Farvel, Swampert. Let's go. Se. Nu har vi et problem. Hvad gør vi imod Intravenant? Der er ikke så sørens meget, vi kan gøre imod Intravenant. Jeg har skiftet til Registeel, fordi det kan være, at jeg kan ødelægge noget af dens attack, og jeg kan da trods alt kæmpe lidt tilbage. Han brugte faktisk et skjold, det var det overraskende over. Vi har et problem nu. Det er vores kryptonit, den her Trevenant. Jeg håber lidt, han laver en seed bomb bag. Du må se, hvad han har gang i. Ja tak, så kan det være, at vi kan råde til at lege en lille smule mere med ham. Og han laver to i streg. Okay, nu er det ikke engang gemt mere af det seed bombs, han bare spammer. Hvis vi kan få et skjold mere fra ham, kan være, at vi har en chance, men det ser lidt sort ud med sådan en Trevenant her. Hold da helt op. Zap Cannon. Kan vi få en attack debuff? Det ville være lækkert. Det er jo en 50-50 nu. Det er ikke en garanteret længere. Slam bam, sådan da. Nope, det skulle vi ikke have. Jeg er bare bange for, om Gallade det hele taget kan klare nogle af de her Shadow Claws. Altså, det er ikke særlig godt. Jeg tror ikke engang, jeg kan farme Trevenant ned. Jeg bliver nødt til at lave et eller andet i hvert fald. Prøv lige, dukker mig, de skader de Shadow Claws der. Au. Det er bare direkte Leaf Blade. Og så må vi simpelthen have nødt til at bruge et skjold og beskytte den, eller hvad han har gang i her. Det er noget værd noget, det her. Vi har... ja tak. Farvel, Trevenant. Hvad er det der? Okay, han kommer ind med en Crustle, kan jeg se. Så laver vi noget Leaf Blade her. Se om vores Gallade kan få lov til at hive lidt af vægten tilbage fra den her start imod Trevenant. Leaf Blade, vi har et skjold her. Super fint. Der var et angreb der allerede. Det var hurtigt. Jeg har faktisk et angreb klar, så jeg kunne godt tænke mig at lave lidt mere skade på den Crustle her. Inden at vi siger farvel til den. Kan vi nå til mere af det angreb? Det kan vi ikke rigtig, nej. Jeg tror ikke, det betyder sørens meget, hvilket af det angrebene jeg bruger. Jo, må det ikke faktisk Close Combat have været en lille smule bedre? Men omvendt, når jeg gør sådan her, så kan jeg få lov til at komme ind med Swampert. Og få lidt energi. Han vil jeg selv at komme ind med Swampert. Der, okay. Det kan vi sagtens gøre. Jeg har et skjold. Og jeg tænker, jeg shielder Swamperts angreb, som kommer til at skade mest. Ja, nu gav han mig en energifordel, så jeg burde komme til den her noget, før han gør. Eller jeg burde komme til min nummer 2 noget, før han gør. Jeg tror, det her er det angreb, der kommer til at skade mest i forhold til Crustle versus Swampert. Og han har surf på den, som kommer lidt hurtigere til den, okay? Jeg har en lille energifordel her.
og så kan vi lave et par modshots, og så kan vi blæse Krussel ud af billedet. Vi kan overleve det angreb, der kommer her lige om lidt, hvis han når at komme til det. Skulle bare være sådan et semi-billigt angreb, sandsynligvis bare den Rock Blast, han fyrede lige før, som er not very effective. Og han har Rock Slide også. Okay, det er fint nok. Vi kan også bare egentlig bare lade være med at kaste angrebet. Kan jeg se. Okay, huha, vi klarer den. Men det var en team-indsats. Hold-indsats for at klare den. En Skarmory. Se, det er en lille smule et problem, så jeg tænker, vi skifter til Swampert med det samme, fordi vi rigtig gerne vil have ham til at skifte ud. Det gjorde han. Hvorfor skifter du ind? Nå, det var ikke en Swampert, jeg vil sige. Hvorfor skifter du Mirror nu? Det var da risikabelt. Men han har simpelthen en Shadow Quagsire. Jeg har faktisk helt fint med at se den på min Swampert, fordi at den vil jeg rigtig gerne have væk fra min Registeel. Og jeg mener, jeg kan overleve et angreb, ligesom han kan. Og så kan vi lege lidt med, hvem har lyst til at bruge ekstra skjold, for måske at få noget fordel. Han laver en Scald. Det var ret tidligt at lave det dyre angreb, men nu kan han selvfølgelig bare lave modbomb herfra. Det kan være, han outspeeder mig en lille smule. Så igen skal han bruge et skjold først, og eftersom jeg fik energifordelen, giver han mig bare switch sådan der. Okay. Jamen det har jeg det utrolig fint med. Det var han rigtig gerne. Okay, det har jeg det endnu bedre med. Jeg tænkte, om vi skulle bytte nogle skjold for at få lov til. Og for Switch. Han har ikke lyst til at kæmpe for Switch. Okay. Han håber på, at jeg har en Pokémon til sidst, som ikke er særlig god mod Skarmory. Den kommer til at blive klogere. Vi har en rigtig god Pokémon til Skarmory lige her. Hvad så, Skarmory? Hvad har du lyst til? Han skal skifte ud. Det bliver han næsten nødt til. Der er næsten ikke meget fedus i at kaste angreb på Registeel fra Skarmory. Altså, den er bare ligeglad. Bang. Jeps. Hvad har du så til sidst? Okay, du har en Gligar. Jeg har kun not very effective angreb på Gligar, men det kan være, vi er heldige, at enten han lader den gå igennem, så han tager noget skade. Slambam. Det kan også være heldigt, at vi får et attack drop. Det gjorde vi ikke, desværre. Men vi har så et skjold mere, end han har. Så vi er faktisk ikke helt, ude at have et gratis kamp endnu. Vi er lidt på den, faktisk. Men Gallade er forholdsvis hurtig til sin angreb her. Og vores Registeel har det helt fint imod The Skarmory. Så det er ikke fordi, vi skal vinde her nødvendigvis. Vi skal faktisk bare have det sidste skjold væk, hvilket vi gør her. Og hvis ikke han selv tvinger os ud i det, så kunne vi bare lave et angreb her. Men jeg tror, vi gemmer skjoldet, for vi kommer alligevel til at få tæsk nu af Gligaren. Og så nu skal vi lave forhåbentlig kun et skjold på Gligaren. Han kommer helt klart til et angreb, før jeg gør. Jeg håber ikke, han når til to. Og så har vi Skarmorin, vi skal lege lidt med. Måske faktisk, jeg skulle have brugt det skjold der, jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Det var sådan lidt fjollet det. Jeg spørger, hvorfor gjorde du det? Det var faktisk utrolig, utrolig dumt. For det er helt klart, det der kommer til at skade mest, det er det, der sker en gang imellem, når jeg laver nogle optagelser. Jesper, så laver du lige en kæmpe fejl. Det var sådan, hvad laver du der? Fordi nu har jeg faktisk på lidt liv til at overleve det der. Hvad laver du, Jesper? Hvad laver du, Jesper? Nå, vi har også lov til at lave nogle fejl en gang imellem. Jeg smider også lige en kamp. Ja. Okay. En Umbreon. Jeg ser, normalt tænker man, at det egentlig er meget fint, men vi har jo Psycho Cut, der ikke rigtig skader så meget. Så jeg tror umiddelbart, at vi laver en close combat og skifter ud. Fordi vi ødelægger vores forsvar, efter vi har lavet vores close combat. Så vi tager den her og skifter vi et Registeel. Slambam til gengæld. Hold da helt op. Og så giver vi et angreb. Det var okay, han har ikke lige regnet med, at vi gik direkte efter nuke-angrebet. Nu hvor vi skulle spille Umbreon ind i den. Okay. Og så skifter han nu til Azumarill. Okay. 3. 4 bobler. Okay. Vi har godt nok mistet lidt liv, så det er faktisk ikke sikkert, at det er en særlig komfortabel kamp. Hvis han har Hydro Pump på sin Azumarill, så er vi en lille smule på den. Men vi må se. 5. Så har han en. Det var kun 5. Var det kun 5? Så laver du Ice Beam på min Registeel. Det kan faktisk godt være, at han er låst fast med Ice Beam og Play Rough. Præcis, Ice Beam. Skader ikke sådan sønderligt meget. 3. 4. Nu har du en Ice Beam mere. Du kaster den ikke med det samme. Okay, så laver jeg en Zap Cannon. Det er helt fint mig. Så han er på 6 nu, så han har en Play Rough, hvis han har lyst til at lave den. Slambam. Nu skal man rent faktisk lave en Play Rough. Han kunne godt være fristet til det. Eftersom de begge to er super duper lave, så er ikke behov for at skulle vinde Switch nødvendigvis. Han laver en Ice Beam igen. Okay, men han er kun 3 fra at kunne lave en Ice Beam nummer 3. Så han kan lave den nu. Men nu laver vi en Focus Blast, for den er langt nok nede i liv til, at selvom det er not very effective, så kan vi
skræmme ham lidt, men den her. Jeg synes, at man er vel at beskytte Azumarill, eller om han siger farvel. Han siger farvel til den, okay. Og så har han en Toxicroak til sidst. Men ved I, hvad der er med Toxicroak? Toxicroak er 2 gange svag over for Psychic, så selv det her Psychokot, der kommer herfra, kommer til at skade rigtig meget. Og selvom vi laver Not Very Effective Leaf Blades, kan vi stadig skræmme ham utrolig meget. Så vi laver en Leaf Blade, og så prøver vi så meget, vi nu kan, og sådan at farme ham lidt ned her. Det er, hvad hans plan er. Så har vi en Swampert til at rydde op bagefter. Jeg tænker, vi gemmer vores skjold til Swampert. Han bruger den der lige præcis. Det passer mig faktisk helt fint, det her. Okay, så skifter vi bare her. Ej, det er fint. Jeg kan godt tage et angreb fra Umbreon. Jeg vil hellere tanke et angreb fra Umbreon, der er en tank i Pokémon, så det ikke skader nær så meget, end jeg vil tanke et angreb fra Toxicroak. Det er faktisk tæt på, at jeg er fristet til at bare tanke den næste også. Jeg tror, jeg kan farme ham hele vejen ned. Jeg kan overleve den næste også, og så kan jeg bare have angreb klar til Toxicroak. Er vi ude i, jeg skal have en boom? Skal vi lige boom af her? Det tror jeg, vi skal. Jeg tror, vi skal boom af. Hvis jeg giver mig lov, please giver mig lov. Til at lave en boom. Lad os ses. Vi smider en earthquake på ham lige med det samme. Det her er super effektivt. Så vi kan give ham en ordentlig gangbank. Farvel og tak, Toxicroak. Mega fedt. Det var egentlig nogle sådan rigtig, rigtig gode kampe. Det synes jeg var super duper sjovt. Og jeg mistede muligheden for at lave et 5-0, fordi at jeg lige ikke koncentrerede mig et øjeblik. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gjorde det. Det var da egentlig super duper dumt og fjollet. Men så kan I få lov at grine lidt af mig, og det skal I være ganske, ganske, ganske velkommen til. Jeg kom lige bort fra at nævne det, men hvis I gerne vil se nogle flere kampe med det samme hold, og hvis I forstår en lille smule engelsk, så kommer der en PvP-video mere lidt senere på dagen på min engelske kanal, Go Jesper Horse Taken, som I selvfølgelig også rigtig gerne må tjekke ud. Og der ligger selvfølgelig også et par andre videoer. Jeg håber, I synes, det var en sjov video. I må gerne give videoen like, hvis I synes, det var tilfældet. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Ellers vil jeg selvfølgelig sætte pris på, hvis I tjekker nogle af videoerne ud, der popper frem på skærmen. Det vil være rigtig, rigtig fedt. Og så må I bare have en fortsat rigtig, rigtig god dag. Og vi ses i næste video. Hej med jer.